masser af Snapchat. I dag skal vi lege med min nyeste gadget, som jeg lige fik ind ad døren i går, nemlig Snapchat Spectacles. Et par spectacles, som altså er Snapchats briller til at lave snaps med, de kommer altså i sådan en her gul æske, som jeg lige vil vise jer her. Jeg er kørt ned til havnen i dag for at lave et par test snaps med de her spectacles, så vi kan se, hvordan de fungerer. Det, som jeg ikke lige fik fortalt, er, at den her case, der kan brillen altså have lavet op i. Jeg er lidt spændt på, hvordan lyden er, når den blæser lidt i dag. Det blæser rigtig meget i dag, men her ligger spækhuggeren. Første weekend efter påsken, så man er selvfølgelig nede og lave lidt arbejde på båden her. Her kan du se vores gamle løjgang og vores nye løjgang, som David og jeg satte på her i sidste uge. Rigtig lækkert grej. Hvis du kigger rundt her, så kan du se Lynetten Havn. Som I kan se, er det jo en dejlig solskinsdag her på Lynetten. Og jeg vil lige vise jer, hvordan vi har gjort for at få den sat på. Vi lavede nemlig om på et par ting ned i. Nu er lige hoppet ned i båden, som hedder Resten af Lis, for lige at vise jer, hvordan det ser ud hernede. Vi har nemlig måttet fjerne noget inventar for overhovedet at kunne komme til. Båden består af to langsgående køjer og en forkøje, hvor I ser herude, hvor det roder ret meget lige nu. I det hele taget har vi en masse rod, sejl og alle mulige gamle grej. Løjgangen, som jeg viste jer før, der ligger herude, der er så monteret på kistvinkene, som ligger her. Og de går ind i de her stikkøjer, hvor de var nødt til at blive skruet fast. Inventar på en båd kalder man optering, og den tidligere ejer havde lavet sådan her fine skuffer og et kortbord, som vi desværre ikke skal bruge til ret meget, da vi skal bruge båden til at sejle ræs i. Optering har vi så altså valgt at fjerne. Det her kortbord, det lå inde i det her stikkøjehul, som der er her, og selve skufferne, de var så herovre. Og så var der et pantry her. Et pantry, det er sådan et her lille stykke, som kører på enten gas eller sprit. Det her kører på sprit, det har vi også valgt at fjerne. Nu er jeg lige på vej tilbage til den for at vise jer nogle spil, som jeg har købt. Jeg har nemlig fundet på nogle rigtig fede spil fra Italien, som jeg tænkte så putte båden i stedet for de gamle på. Spil, det er dem, som man bruger til at stramme sin tovværden. Nu trimmer din sejl, så brug et skøde, og det ser du rundt om her. Det var det, jeg havde tænkt mig at vise jer i dag nede fra båden, så nu triller jeg hjem og tager en kop te. Du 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 du